Hvad laver I? Vi bygger hus. Vi er lige i gang med fundamentet. Fedt. Velkommen til kvarteret. Fundamentet? Jamen, er det ikke flamingo? Nej, det har faktisk ikke lidt. De siger det i fremtiden. I ved bæredygtigt. Fedt. Så det tænkt på os. Men det er jo plastik. Forurener er det ikke helt vildt, når man laver det? Det består kun af 2% plast og 98% ren luft. 98%? Det er jo helt vildt. Helt vildt. Og råmaterialet bliver produceret næsten helt CO2-neutralt på fabrikken. Min far siger, at han kun vil snakke bæredygtighed, hvis det ikke koster mere. Men det må jo ikke koste mere. Så får du nok aldrig spare sammen til min nye cykel. Så tror jeg, at min far skal snakke med din far. For de snakker hele tiden sammen om, hvor meget vi kommer til at spare. For det her isolerer helt vildt godt. Så får jeg måske en ny cykel. Okay, sorry. Men forurener det der syntolitplastik, så ikke helt vildt meget i jorden? Man kan grave det op om 50-100 år og genbruge det hele igen. Ikke at jeg ved, hvad jeg skulle bruge det til. Vi kunne bygge en borg eller noget. Ja, når vi er 62 år gamle, come on. Men det ser jo så let ud, det der syntolit. Det kan du umuligt bære et helt hus. Men det er det vildeste. Det er bare den skid, og så let og hurtigt at arbejde med. Fedt. Jo hurtigere, jo bedre. Så kan vi blive rigtige naboer. Ja, men det tager nok lidt tid endnu. Vi skal bygge 2 etager. Det kan fundamentet nemlig godt bære. Nice. Så kan vi se over hele kvarteret og holde øje med, at alle også bygger bæredygtigt. Det håber jeg i hvert fald. Men virker det? Holder det? Ja, det er sådan et slags eksperiment. Nej, det tror jeg så slet ikke. Ham de gamle snakker med fra Sundolit, han var lige så gammel som min bedstefar, så jeg tror altså ikke, det er så nyt. Han sagde, at de har bygget sådan, siden mine forældre var børn. Mindst 12.000 projekter, 0 klager, og det troede min far ikke på. Men den var god nok. Ingen klager eller reklamationer, så det var sgu et lidt valg. Ja, det har aldrig været lettere at bygge vejens mest bæredygtige hus. Gå ind på grønstandard.dk og se, hvor let I kommer fra start.